Velkommen til Variannas sailing. Så lægger vi fra her i Langres. Vi har lavet en aftale med VNF om, at i dag der tager vi igennem tunnelen de Balmes-sur-Marne, og så napser vi også lige 13 sluser. Vi har 2 sluser, hvor vi skal sluse op, inden vi når til tunnelen, og så går turen ellers nedad, og det glæder vi os til. Fordi det er bare noget nemmere at sluse ned. Man skal ikke bruge de samme kræfter, og båden den følger ligesom bare vandet dernede af. Det starter egentlig med at være lidt tåget, men det gør ikke så meget, for vi skal jo bruge en del tid inde i den her tunnel, når vi kommer frem. Alle er rigtig glade for, at vi nu er nået til den sidste sluse, hvor vi skal sluse opad. Da vi havde sluset op her i slusen, så stod vi og ventede lidt på, at den skulle åbne. Nogle af dem har været lidt langsomme, men så fandt vi ud af, at der her i højre side var et skilt med et telefonnummer, man skulle ringe på. Så det var meget godt lige at få øje på. Så vi ringede og fortalte, at nu var vi klar til tunnelen. Her der står på skiltet, at man skal bruge sin fjernbetjening for at aktivere det grønne lys, sådan så vi ved, at vi kan komme ind i tunnelen. Tunnelen her den er 4.820 meter lang, så det er rimelig langt. Og den er bygget i 1880 til 1883. Så den er ret gammel, har nogle år på bagen, men den er faktisk ret flot og fin at sejle igennem. Tunnelen den er ensrettet, så når man aktiverer lyset her, så lyser den grøn, for at man kan sejle ind. Der er også et skilt, der indikerer, at der er 3,5 meter op til loftet, så man skal være sikker på, at ens båd kan passere her, men det er ikke noget problem for Varianna. Vi har lagt takkebøjler og kalesje ned, så vi kan fint komme igennem. Der er masser af plads. Lige da vi skulle sejle ind her, så skiftede de lige pludselig det grønne lys til rødt, så vi måtte lige bremse op. Og der er altså ikke særlig meget plads at bremse op på. Men så ringede VNF samtidig på min telefon. Så jeg måtte lige svare på, hvad de egentlig ville, og om vi godt måtte sejle ind. Og så sagde de bare, at vi skulle sejle roligt. Og det gør vi selvfølgelig også, men vi er også nødt til at have en lille smule styrefart. Sådan så Kent han kan sejle godt igennem tunnelen her. Man kan se, at hele vejen ned, der hvor vi sejler, der er der det grønne lys, og det indikerer jo bare, at vi kan sejle. På nogle af billederne, der er der et rødt lys, og det er simpelthen fordi, jeg tager et billede bagud, så man kan se, at fra den anden side af, der er lyset rødt. Og det betyder jo, at der ikke kan komme nogen ind i tunnelen fra den anden side. Og det er vi jo glade for der er altså kun lige plads til os. Vi fik at vide, at nogle af de helt store pinagebåde, der er de her omkring 30 meter lange, og 5 meter brede, de lægger sig op af højre side her, hvor rækværket er. Der er ligesom sådan en træpind, der går hele vejen igennem, for at de ikke skader væggen over i den anden side, hvor der ikke er noget, man kan fendre af på. Men det vil vi selvfølgelig ikke. Vi passer rigtig godt på vores båd, og jeg står ude på siden hele tiden og siger til Kent, at nu kan du godt komme lidt over til min side, og så styrer han lidt op, og så klarer vi det ellers på den måde hele vejen igennem. Og det gik super fint. Selv tak. Skide godt sejlet. Så man kan se her bagved, og man kan se på nogle af billederne, så hænger der sådan nogle kameraer hele vejen ind gennem tunnelen. Jeg tror, for hver 100 meter, så hænger der et overvågningskamera, så de holder godt øje med os. Og lige da vi var kommet ud af tunnelen, der ringede vi efter os og spurgte, om alt var godt, og om vi var kommet godt igennem. Og det kunne vi jo bare sige, jamen selvfølgelig var vi det. Det gik fint. Når man kommer ud af tunnelen her, så kommer der 8 sluser, som er tidsstyret, så der skal man bare aktivere den første, og så kan man ellers komme igennem resten af dem her, så de følges ad. Så der er heller ikke nogen mulighed for at stoppe op på det stykke her. Der er man nødt til at sige, at når man er igennem tunnelen, så tager man de 8 sluser. Ind i slusevæggen her, hvor Clara giver thumbs up, da vi var ved at sluse ned, så hørte vi nogle plask.
Og det var altså et par fisk, der lige var blevet fanget op på kanten. Så dem måtte Clara lige hjælpe i vandet her, da vi slusede ned. Det er jo lidt synd for dem, hvis de skal ligge deroppe. Det gør det, jeg filmer. Nå, jeg tror det var billeder. Humøret her i sluserne er rigtig gode. Vi er glade for at skulle nedad. Og Maja får lige kigget på lidt af det grønne i væggene. Det synes hun er lidt fascinerende. Og så går det ellers bare dernedad. Og så er det jo rigtig dejligt, at vejret det bare er så flot, efter vi kommer ud af tunnelen. Tågen er helt væk, og der er høj sol. Så vi nyder bare sejlturen. Da vi var kommet herned af og havde taget de sluser, vi gerne ville, så skulle vi lægge til ved sådan et halvt nautik, der hed Pigepont. Der er ikke andet end, at man kan få tøjer, og så står der et par skraldespande. Og det er ligesom det. Men det var også fint nok til os. Og vi havde dejligt vejr, da vi endelig skulle lægge til. Isen er også væk her ved sluserne. Så det eneste, vi nu skal holde øje med, det er, om dørene kan åbne rigtig op i forhold til det græs, der kommer til at ligge foran den. Og ved den her sluse var det ikke noget problem. Tak fordi du følger med.